I skal være så velkomne, og I ved, hvad det går ud på. Det er hurtigst på aftrækkeren. List disse sange efter, hvornår de blev sunget første gang. Begynd med den tidligste. Kald det kærlighed, 2 lys på et bord, pige træde varsomt og rør ved mig. Lad os se den rigtige rækkefølge. Pige træde varsomt, 2 lys på et bord, rør ved mig og kald det kærlighed. Lad os se, om der var hurtigst på aftrækkeren. Det var Niels Bjørn. Er du klar? Det er godt. Niels, du er